Jeg vil gerne vise jer alle mine Twilight. Robert. Og så har jeg de 2 andre her. Og så har jeg den her. Og disse 2 smukke plakater. Jeg håber virkelig, I vil vælge mig. Jeg elsker Twilight så meget. Og det er den største indlevelse nogensinde at komme ind og se en oplevelse, hedder det. Undskyld. Jeg har meget mere, men det har jeg desværre ikke tid til at vise jer. Jeg kan nok vise jer en tid til. En badge. Og som sagt, jeg elsker Twilight.